Hej alle sammen. Velkommen til en ny video med Team Vikings. Markus og jeg. Det er Markus, der sidder bag kameraet her, og jeg sidder her. Og vi har tænkt os at åbne den her. Så vi kan jo køre en intro, imens vi pakker den ud. Lad os prøve det, se hvordan det er, hvis du gider at pakke den ud, Markus. Ja. Skal jeg lige lege lidt med ho-o. Det er simpelthen en booster tin med Marshadow, er det ikke den hedder? Jo, Marshadow GX. Marshadow GX. Den vil gå godt i vores dæk, tror jeg. Hvad får den op? Og den ser... Den er bøjet. Ah, den er lidt bøjet der. Det er ikke så godt. Det, det lå ud også. Det er sjovt. Ja. Det skal vi se. Sådan der. Her har vi en Marshall GX Basic. Tror du ikke lige, jeg skal smide nogle sleeves på, hvis vi dobbeltsleever den? Den er lidt både. Ja, det går nok. Vi smider den simpelthen i sleeves, og så gør du klar imens, Markus. Så den pakket resten ned her, så de er lige tight dem her. Yes. Yes. Og jeg er rolig nu. Skal vi lægge den der? Det er fire. Booster packs med. Og der er nogle, der er en gammel Evolutions, og så er der noget Burning Shadows og noget Rising, Guardian Rising. Vi kan jo tage, skal vi tage sådan en face-off, hvor vi åbner to pakker hver. Yes, yes. Og ved du hvad vi gør? Ja. Vi går op bag i gemmeren her, og så kan vi jo tage, vi har jo den her Celestial Storm, vi kan smide med. Tager du de to, så tager de her to med noget. Og hvad gør vi så? Tager vi to mere af dem her? Yeah. Så vi har fire hver. Det ved jeg ikke, hvad du har lyst til. Bare lige at... Jeg tror, vi har den her først. Yes. Så jeg har og så tager jeg den der Lego. Den her. Eller jeg har fire Minecraft. Jeg har firkanten. Minecraft firkanten. Jeg har fin. Jeg har planten. Og jeg har, og jeg har den der kat. Kat, din hund? Det var også det, sagde. Jeg har Blaziken. Og jeg har den der Minecraft firkant. Så har jeg en Tabu Bubu. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Så har jeg den her Ho-Ho for Burning Shadows. Er du tilfreds med dine pakker? Ja. Yeah. Super. Det er promoen. Hvad vil du åbne først? Den her hunden. Rising. Guardian Rising. Jeg tror, jeg tager en Burning Shadows. Og det er Sun and Moon, så det er fire. Jeg tænker, vi kan smide nogle koder efter folk også. Så kan jeg aldrig huske, hvordan den vender. Det var sådan. Der er en kode der. Og så vender vi 1, 2, 3, 4. Vi rydder op bagefter. Og så har jeg simpelthen til at starte med en... Metalenergi. Jeg må ikke se det. Og så kan vi jo... Du har den der, det der kamera, og jeg kan bruge det der kamera deroppe fra. Så vi kan bare gøre sådan her. Cedra har jeg. Energy Cycler. Oh, nice. Bodybuilding Dumbbells.
Slowbro. The stage one Pokemon this card is attached to gets 40 plus HP. Jeg har en. Og det er en Gothica. Gothorita. Gothorita, nej. Azarola har jeg her. Jeg har en Jankmo-o. Jankmo-o. Jeg har en Alolan Rattata. Jeg har en Wishiwashi. Porygons. Jeg har en Delibird. Delibird. Jeg har en Panpur. Mudbray. Pansage. Pansier. Ja. Jeg har en Slowpoke. Esper. En Lilligant. Togedemaru. And Oron! GX. Wow. Først ud af pakkerne. En Crossmod GX. Woof. Hvad? Den tror jeg vist nok lige, vi skal have smidt noget sleeve på. Og så skynder vi os at lægge den herover på min side. Og nu er ikke noget med at snyde. Oh, det var en god start. Det lad os tage en til. Jeg tager en Celestial Storm den her gang. Hvad? Ja, lad os sige, du skal ikke lave en bjerke. Gulvet, vi rydder op bagefter. Og... Sådan der. Og så er det. Jeg er hurtigere end dig, hva'? Er du klar? Ja. Fairy. En electric. Beast Ball. Tate and Lisa. Dunsparce. Lysia. Skypiller. En Composition. Jeg har en Voltorb. Skypiller. Fedt. Det er jeg også. Voltorb. Trico. Trico. En Golpe. Golpe. Og en Whisper. En Whisper. Og en Snubbert. Yeah. Snubbert. Og så har jeg en Seedot. Jeg har en Spoink. Det var en Spoink. Så har jeg en Regice. Jeg har en Manatrick. Og det er en regular. Men noget lort. Ej, det er ikke noget lort. Det er jo god kort. Ja, nogle af dem er gode. Så det er ikke noget lort. Men det er ikke de der gode, værdifulde kort. Nå, hvor er du kørt? Der har du bare lagt den der. Se, det gør jeg også. Så tror jeg, at jeg tager Burning Shadows. Åh, den føles tung. Den tager vi. Jeg tror ikke, at det betyder, at der nødvendigvis er noget godt i, men den er bare tung. Der er ikke noget godt i. Så går det med den. Whoops. Ej, jeg skal ikke vende den om. Sådan der. Jeg skal lige tage fire frem her. Der kan jo også godt være sort kant på nogle af dem. Jeg har en... Fighting. Dark. Buffaland. Tate and Lisa. Electric. Minion. Simisage. Cacnea. Esper. Loftisk. Mellow. Trigo. Charmander. Skidden. Porygon. Spinarak. Mareel. Slugmaw Reverse. Jeg har en Meowth. Oh. En Hollow Stevens. Resolve. Den er fed. Øj, en fed Hollow der på den. Jeg skal ikke vælge hele kameraet. Yes. Ej. Åh, hvad lort. Må jeg have lov? Må jeg have lov? Ej, det er en fed holder. Det var en Celestial Storm. Så har vi fået de to. Det var en Celestial Storm, den her, du lige åbnede. Den med Stevens Resolve. Jo. Det er så vildt, den hollow-effekt, der er på de nye Celestial Storm. Jeg er så vild med den.
Og ja, det ser da ikke helt skidt ud. Last pack, som man siger. Nu skal du huske, det der er en, hvad hedder den? Det er Generations, ikke? Så det er kun tre. Starter med at smide min energi ud. Og så har vi lige mange kort. Blaster og Spirit Link. Illumise. Pidgeot Spirit Link. Oricorio. Holy World. En Torkoala. Energy. Beltoy. Pikachu. Wincall. Growlithe. Meditite hedder den, ja. Machop. Seedot. En Nidoran. En Glampearl. En Energy. Åh, den er fed. Jeg elsker de der Hollow Energy. Jeg har en Huntail. Jeg har en Arcanine. Og jeg har en almindelig. Og så fik jeg også en Steemans Resolve mere. Og det er allerede pakket ind. Slippet og det hele, mand. Fantastisk, hvad Pokémon gør for deres. Sindssygt. En Steemans Resolve mere. Hold da op, det var noget af en pakke. Alligevel også noget af en stak, man får ud af det, ikke? Så indtil videre har vi en Steemans Resolve. Så har vi en Steemans Resolve, en Mass Shadow, en Necrozma, og en Steemans Resolve mere, som jeg jo så også lige åbner. Easy peasy. Ja. Så vi har fået to Steemans Resolve, en Necrozma og en anden Della Bruno, som jeg ikke husker hedder. En Mass Shadow. Ja, det var okay. 8 pakker, cirka hver anden. Har der været noget, der var holo eller mere. Og der er selvfølgelig også den der reverse holo energi. Den var ret fed også. Den kunne jeg godt lide. Det kunne jeg også. Mm? Mm. Nå, hvordan ser fremtiden ud for vores kanal? Jo, den ser sådan ud, at vi snart går i gang med en optagelsen til en serie om, hvordan man starter med at lave, eller kommer i gang med at spille Pokémon. Vi laver en, vi skal til at lave en serie med, hvordan man kommer i gang med at spille, og det er lidt baseret på vores egne erfaringer, så den vil ikke være en komplet guide, men en hen ad vejen finder vi nok ud af det sammen guide. Og det vil vi løbende arbejde på her den næste stykke tid, og det håber jeg, at I kan se frem til, og glæder jer til. Og så har vi selvfølgelig flere pakker, vi skal åbne løbende. Og ja, det er det der med at lige give et like på tommelfingeren og subscribe nede i denne, subscribe lige. Jeg vil rigtig godt lide blå, så giv den et like, fordi så bliver den blå. Hvis rigtig godt lide grå, så tryk den abonner, så bliver den grå. Nej, abonner bliver grå, ja, det er rigtigt. Og hvis du rigtig godt kan lide at blive vækket om morgenen, så tryk på klokken, så får du at vide, hvornår vi lægger video op. Nu synes jeg, at jeg bare har fablet lang tid. Like, subscribe, ses. Yeah. Sig lige sammen. Ja, like, subscribe, ses.